fucking røv! Det er kun op i røv! Pølsemix, mand! Du kan man var ikke klamme, mand! Det er op i røv! Lige natten, Tak for julelægter! Store, mega styrende røv! We can't do anything from here except, create the cause, create the revolution, and hopefully it can just empower them from in there. Ej, skat, har du set det? De har faktisk fat i noget. Jamen, det er jo genialt! Hvad er det, de laver? Jamen, det er jo en lov, hvor de fortæller om, at det der med homosex, at det skal forbydes. Let's wake up innocent entrepreneurship. Mor? Far? Jeg har tænkt over det over lang tid. Det er okay at være homoseksuel. Bøsse. Tada! Hey, mor og far. Jeg kan godt lide drenge. Jeg kan... Ej, det må man ikke sige. Ja. Jamen, hvad synes du så om den der lov der? Det der homoseksuelle, Jamen, det er bare forkert. Det er simpelthen så forkert. Jamen, jeg vil ikke forstå det der, hvordan de her holdning kan være. Altså, virkelig seriøst, de pisser mig af. Ja. Altså. Hey, nu har jeg sådan... Jeg gider ikke høre på det der mere. For det første, så har jeg stået inde på mit fucking værelse hele dagen, og stået og fucking prøvet at forberede mig til at sige noget til jer, men det er tilsyneladende fucking ligegyldigt. Men jeg føler mig, og er højst sandsynligt sikker på, at jeg er homoseksuel. Så... Hvad du har? Så fuck jer, fordi at I er nederen over det. Fuck jer.